Du står i et rum, fyldt med mennesker, men du er ikke virkelig der. Du har gjort dig selv liten, usynlig, en skygge på væggen i dit eget liv. Hvert ord du vejer, hver handling du dæmper, hver impuls du kvæler. Og på læbene dine et konstant udslidt ord. Undskyld for at jeg tog plads. Undskyld for at jeg snakkede. Undskyld for at jeg er her. Du tror dette er høflighed. Du tror det er ydmykhed. Du har blitt lurt. Dette er ikke en dyd. Det er et psykologisk giftbeger du tømmer dag etter dag. La oss kalle det kronisk undskyldningssyndrom. En selvpåført utvisking av selvet. Det starter subtilt. Et samfund som visker at din natur er problematisk. Din selvsikkerhet blir kalt arroganse. Din ambition blir kalt aggression. Din beskyttelsestrang blir kalt kontroll. Din stillhet blir kalt sinne. Så du begynder å file ned kantene. Du sandpapirer din egen sjæl til den er glat og uformel. Du lærer at din eksistens i sin grundform kræver en undskyldning. Dette er ikke tilfældig, det er psykologi. En form for betinget underkastelse. Hver gang du siger undskyld uden grund, forstærker du en neuralbane i hjernen din. Banen som siger, jeg er fejl. Min plads er i skyggen. Du bliver afhængig av den lille lettelsen du føler, når du afvæbner en situation med en undskyldning. Selv når det ikke er nogen trussel. Selv når du ikke har gjort noget galt. Mød Markus. En god mand, en pålidelig kollega, en kærlig partner. Markus' favoritord er undskyld. Han bruger det som et skjold. Når han præsenterer en idé, starter han med undskyld. Dette er kanskje dumt, men han neutraliserer sin egen kraft, før nogen andre får chancen. Hjemme, når han trænger et øjeblik for sig selv, siger han, undskyld, jeg trænger bare 5 minutter. Han beder om undskyldning for et grundlæggende menneskeligt behov. Behovet for rum. Resultatet. Hans kolleger ser ham som usikker. Hans partner ser ham som svag. Og værst af alt, han ser sig selv i spejlet og ser ingenting. Markus er ikke et undtak. Han er et symptom på en stille epidemi. Men en dag sker det noget. En brist i mønstret. Han skulle sige undskyld. Ordet er på tungen hans. Men det kommer ikke ud. I stedet ser han op. For første gang ser han situationen klart. Han har ikke gjort noget galt. Koppen glap. Det var et uheld. En undskyldning her er ikke for koppen. Det er en indrømmelse af utilstrækkelighed. Og i den stilheden, i fraværet af det ene ordet, finder han en ny følelse. Ikke arrogance, ikke sinde, men en stille, solid tyngde. Selvrespekt. Han siger ikke undskyld. Han siger, jeg henter en kost. Dette er vendepunktet. Forståelsen af, at du ikke trænger at bede om undskyldning for din eksistens. Og slutte os i undskyld handler ikke om at blive en dritsæk. Det handler om at skille mellem reel skyld og påtaget skam. Gjorde du en fejl? Skadede du nogen? Der skal du bede om undskyldning. Oprigtig og uden forbehold. Men at bede om undskyldning for din mening, din følelse, din plads i verden, aldrig. Din styrke er ikke en trussel. Den er en ressource. For dig selv, og fordi du vælger at beskytte. Din ambition er ikke aggression. Den er livskraften, som bygger verdener. Din direkte tale er ikke ondskab. Den er klarhed i en verden af støj. Så næste gang du føler ordet undskyld presse på, stop, spørg dig selv. Beder jeg om undskyldning for en fejl, eller for mig selv? Svaret vil definere dig. Ikke være en skygge. Vær til stede. Tag din plads.